og støvledans. Den starter med, at vi danser til højre. 1 og 2 og 3 og 4. Tviste 2, 3, 4. 1 og 2 og 3 og 4. Tviste 2, 3, 4. 1 og 2 og 3 og 4. Tviste 2, 3, 4. 1 og 2 og 3 og 4. Tviste 2, 3, 4. Hop op i luften. Hop og løbe og slå på låret og slå på foden. Hop og løbe. Slå på låret og slå på foden. Gå rundt til højre først. 1, 2, 3, 4. Og gå til venstre. 1, 2, 3, 4. Lav en sol. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bræk med skuldrene. Og bræk med numsen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og så gentager man igen. 1, og 2, og 3, og 4. Ja. Henne i slutningen, der kommer der en gang til, hvor man gør det hurtigt efter hinanden. Og så slutter det hele af med, at man siger, gynd og danser lige lidt, gynd og danser lige lidt, gynd og danser lige lidt, støvle dans. Ja. Og til musik.